Nu hæver jeg jo greven af Monte Cristo frem til at perspektivere nogle pointer. Jeg synes, det er vigtigt at slå helt fast, at det med at huske ikke nødvendigvis er noget, som på nogen måde er knyttet til hævn. Det er ikke den der med, at man har sin sorte bog, hvor man altså fører lister over alle de her grimme ting, man bliver udsat for, så man altså har listen klar, når man nu skal i gang med sin store hævn. Det er ikke det, det handler om i de fleste tilfælde. Sådan er det i Greven af Monte Cristo, ja, men den historie kan jo også forstås i en mere overført betydning. Og det, jeg gerne vil frem til, det er, at den eneste måde, man virkelig kan få ejerskab over sin historie, det er ved at huske. Det er ved at have sine egne erindringer at støtte sig til. For hver gang man ligesom står i den situation, at der er noget, man kan ikke helt huske, hvordan det var, og så er der nogle andre, der fortæller noget, og man synes, det lyder måske lidt mærkeligt, men altså, hvis de siger det, så er det jo nok rigtigt. Og der risikerer man meget let at blive manipuleret af en fordrejet fremstilling af tingene. Og derfor så det at have sine egne erindringer at trække på, det er simpelthen det, der giver en et ejerskab over sin egen historie. For ellers bliver det bare sådan et underligt samleprodukt af, at så fortalte den ene, og så fortalte den anden, og så fortalte den tredje. Og i sådan et blandingsprodukt, der bliver man meget, meget let manipuleret. Og det betyder så faktisk, at man netop ikke har ejerskabet over sin egen historie. Man har bare, ligesom det puslespil, man har forsøgt at lægge af alle de ting, man har fået fortalt. Og så en eller anden sådan sige, jamen, det var jo nok sådan, det var. Og når jeg er så begejstret for hele tiden at skulle trække paralleller til Tommy, så er det jo fordi, at der har vi den jo i meget, meget udbredet grad. At han direkte får at vide, du har ikke set det, du har ikke hørt det. Det, du lige har oplevet, det, der er sket lige foran dig, det har aldrig fundet sted. En grovere manipulation kan man næsten ikke blive udsat for. Og selvom det vel er de færreste af os, der har oplevet, at vores mødres ægtemænd og elskere har myrdet hinanden af en anden for øjnene af os, så kan den altså sagtens gøre sig gældende som et billede på noget. Og jeg kan sige, at jeg har oplevet nogle tilfælde i mit eget liv, hvor jeg huskede et eller andet, og så lige så fik jeg vidt, at sådan var det ikke. Det var ikke sådan. Men du var jo så heller ikke så gammel, så det er jo nok derfor, du ikke kan huske det ordentligt. Men det, der skete, var, og hvor jeg så faktisk senere har fundet sikker dokumentation for, at det faktisk var mig, der huskede rigtigt. Så der er nogle tilfælde, hvor jeg er blevet manipuleret. Jeg vil godt komme med et eksempel. Det synes jeg godt, jeg kan gøre. Jeg troede faktisk indtil for få år siden, at jeg havde talt fuldstændig flydende, indtil jeg var omkring 10 år, og at det var der, min stamme var begyndt. Da jeg fik min sagsmappe udleveret, fandt jeg papirer, der omtalte stammen helt tilbage til 4-5 års alderen. Det er direkte i strid med, hvad mine forældre hævdede. Der var faktisk en gang, hvor jeg direkte sagde til min far, at jeg altså ikke mente, det var sådan, det var, og at jeg mente, at jeg kunne huske, at der havde været noget stamme før. Og hvor han pure nægtede og sagde, det er ikke rigtigt. Det var der ikke. Du talte fuldstændig perfekt, indtil du lige var omkring de der 10 år, næsten 11. Du var faktisk næsten 11, skulle han lige sætte turboen på der. Det er løgn og latin. Men den har også løbet i familien. Altså, det er sådan en fordrejning, som ligesom er blevet overtaget som en familiehistorie. Min farmor, jeg hørte hende talrige gange sige, at jamen, der var ikke det mindste, da han var lille. Han snakkede løs, og der var slet ikke noget. Jo, der var det mindste. Det skal siges, at det, der nævnes i de papirer, det er noget med, at i bestemte situationer, at der er en lille smule stamme. Så ja, der var det mindste. Og okay, så kan man godt sige, okay, hvis det bare var en lille bitte smule, og kun i nogle bestemte situationer, så kan det godt ligesom have passeret under radaren og ikke være blevet bemærket. Og der er ingen tvivl om, at det blev forstærket i de år, og at der var et tidspunkt, fra jeg
var omkring 11, 12, 13 år, og så nogle år frem, hvor det altså var meget voldsomt, og hvor jeg næsten ikke kunne sige en helt sætning. Men det var altså en forstærkning. Det var ikke, at noget, der aldrig havde været der før, pludselig begyndte, at jeg havde snakket fuldstændig flydende og perfekt, og så pludselig gik der hak i den. Den der med, der var ikke det mindste. Jo, der var lige præcis det mindste. Og det blev så forværret hen ad vejen. Og det er jo bare et eksempel, og det kunne have været tusind andre ting. Det er kun for ligesom at klargøre, hvad er det for nogle ting, vi taler om. For at ikke alle sådan sidder og tænker på ægte mænd og elskere, der render rundt og myrder hinanden og tror, det er noget af det, vi snakker om. Altså, det kan være alle mulige ting. Men lige meget hvad det er, så viser det i sådan nogle tilfælde, at en historie er blevet fordrejet, og at man får at vide, at det, man mener at huske, det er altså ikke rigtigt. Man bliver udsat for nogle manipulationer, og derved mister man ejerskabet til sin historie. Man lader sig overbevise om, at nå ja, jeg var jo ikke så gammel, så jeg kan jo nok ikke huske det rigtigt, og det er jo nok dem, der har ret. Og det kan altså have en betydning på rigtig, rigtig mange planer. For eksempel i det her tilfælde. Jeg vil sige, det er ikke et enestående tilfælde af en tendens, jeg sådan kom på sporet af, da jeg sad med min sagsmappe og sammenlignede med dels mine egne erindringer og dels forskellige ting, mine forældre havde sagt. Der kom jeg altså på sporet af noget, som i hvert fald er en del af forklaringen på en af de store gåder i mit liv. Fordi jeg har jo oplevet andre, der kom fra nogle fuldstændig forfærdelige hjem, og det gjorde jeg jo strengt taget ikke. Mine forældre var i det store hele nogle søde og rare mennesker. De var ikke dybt alkoholiserede, de tæskede mig ikke dagen lang eller noget som helst. Hvis jeg faldt og slog knæet, så kom der også nogen og satte et plaster på. Så hvad hulen gik der galt, blev jeg simpelthen født som en forfærdelig møgeunge, som der ikke var noget at stille op med. Var der simpelthen en konstruktionsfejl, eller hvad? Eller var der et eller andet skjult, kamufleret svigt et eller andet sted? En af de ting, jeg har kunnet spore, det er en tendens til ansvarsforflygtigelse. Det var altid nogle andre, der skadede og ødelagde det her barn. Det var altid nogle andre, der greb fejl. De gjorde ikke. Og hvis de gjorde alligevel, ja, så var der jo ingen grund til at snakke om det, fordi man kan jo ikke lave om på fortiden, så hvorfor sidde og bruge tid på at snakke om det, det nytter jo ikke noget. Men man kunne altså godt bruge tid på at pege fingre af alle de andre, der havde kvaret sig, og tale om alt det, de havde gjort galt, og hvor forfærdelige de havde været. Og ja, det er mit personlige tilfælde, og det er nogle ting, jeg kan trække frem fra mit eget liv. Men lige så vel som det ikke handler om ægte mænd og elskere, der render rundt og myrder hinanden, så handler det heller ikke nødvendigvis om hverken stammen eller ansvarsforflygtigelse. Det kan handle om alle mulige ting. Hovedsagen er den helt enkle og elementære, at hvis man ikke virkelig sætter en ære i at huske, så mister man ejerskabet over sin egen historie. Og det er sådan set bare det. Men hvis jeg må have lov at gå skridtet videre, så er spørgsmålet også, om det ikke allerede er en manipulering, hvis nogen, der har været blandt de voksne, der var omkring en, da man var barn, indleder en fortælling med at sige, nå, du var jo ikke så gammel, så det kan du jo nok ikke huske, men engang skete der sådan og sådan. Altså uanset om det er noget, man kan huske eller ej. Men selve det, at det er den ramme, man ligesom sætter og siger, nå ja, du var jo ikke så gammel, så du kan jo nok ikke huske det, men nu skal jeg fortælle den her historie. Der har de ligesom allerede taget den historie fra en og sagt, det var du ikke gammel nok til, altså du var ikke gammel nok til at kunne huske det. Og det har jeg oplevet ske. Og vel og mærket med ting, det var altså ikke da jeg var 3 år, det var da jeg var 10-12 år. Og så skal jeg pludselig have at vide, du var ikke så gammel. Hallo, jeg var 10-12 år. Skulle jeg ikke have været i stand til at registrere, hvad der foregik omkring mig, da jeg var 10-12 år? Skulle jeg ikke have haft en eneste tanke i hovedet, da jeg var 10-12 år? Var jeg bare en eller anden førbevidst baby som 12-årig? Hvad helvede er meningen?
Det er så grønt. Altså, det er altså bare det at indlede en fortælling på den måde. Og så især, når man sidder og godt kan huske det. Og det kan jo også være, at det er en historie, man ikke synes er så rar bliver fortalt. Nu skal I rigtig høre noget morsomt om, hvor galt man kom afsted dengang. Ja, det kan man sgu godt huske. Man har siddet utallige gange senere i livet og krummet til at skoene over det og sagt, nej, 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 jeg kom så galt afsted. Og så får man pludselig at vide så, nu skal I lige høre en rigtig god historie her. Ja, du var jo ikke så gammel, så du kan jo nok ikke huske det. Men knejten der, han engang, ikke? Og så skal man rigtig have den her hængt ud der, ikke? Og så får man at vide, at man ikke kan huske noget, man har brugt resten af sit liv på at sidde og grimme sig over, ikke? Og ja, det er noget lidt andet, jeg kommer ind på her, men det berører et eller andet sted også det der med, hvor vigtigt det er at have sin historie og at holde fast i den. Og at det i mange situationer faktisk kan blive lige præcis det, man har at holde fast i. Og hvor man har simpelthen ikke andet at holde fast i. Det er det eneste, man har. Og ja, så kan man selvfølgelig sige, at det er sådan et lidt negativt udslag af det, hvis der er noget, man virkelig har gået og grimmet sig over og tænkt, nej, hvor kom jeg dog galt af steder, i hvor var det dumt, og i hvor var det pinligt, osv. osv. Det er selvfølgelig sådan et lidt uheldigt udslag af det, men det har altså også mange andre mere positive sider. Og selv i sit negative aspekt, jamen der må man vel sige, at have det at holde fast i, det er vel bedre, end at slet ikke have noget at holde fast i. At man fuldstændig svæver for vinden, ikke? Og bare bliver som sådan et blad der bliver pisket hen der, ikke, afsted af et vindstød. Fordi man slet ikke har noget at holde fast i. Jamen så selv i sine mindre positive aspekter, der er det altså bedre end ingenting. Der er jo også det at sige til det, at hvis man nu ikke kunne huske det, så kunne man sidde som et stort undrende spørgsmålstegn og sige, var jeg sådan? Var det mig? Gjorde jeg sådan? Var jeg virkelig sådan? Og sidde med sådan en forundring, og hvor man slet ikke forstår det. Med det andet, ja, det kan godt være, man ærger sig. Det kan godt være, man har lidt lyst til at slå sig selv oven i hovedet. Men et eller andet sted har man også en forståelse for det. Fordi man kender de følelser og tanker, der lå bag. Man ved godt, hvad det var, der drev en. Man ved godt, hvad det var, man egentlig prøvede på. Hvad det egentlig var, man ville opnå. Og så kan det godt være, at man kom galt afsted. Og det blev rigtig dumt. Og det var så pinligt. Og nej, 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 nej. Ikke? Men man kender nogle bagvedliggende ting, som man er den eneste, der kender. For alle andre, der kan fortælle om det, har kun set det udefra. Og kan kun fortælle om den her kommen galt afsted. Så hvis man har glemt det, så alt det, der vedrører det, der lå bag, de tanker, de følelser osv., der drev en, jamen, det er gået tabt. Og det er jo naturligvis også derfor, at jeg kan blive så dybt chokeret, når jeg møder mere eller mindre glemsomme mennesker. At jeg ligesom føler, jamen, hvorfor passer de ikke bedre på deres historie? Det er deres faste holdepunkt, det er deres menneskelighed, det er deres værdighed, som de sløser med. Og det er jo så, som sagt, det, at jeg sådan bliver nødt til lige at tage tag i mig selv, inden jeg helt eksploderer, ikke? Og så sige, okay, dyb indånding. De kan ikke gøre for det, de gør det så godt, de kan. Okay, husk lige det og hold fast i det. Og så lad være at overfuse den person. Tag lige et par dybe indåndinger, ikke? Men det ændrer jo ikke på det, der egentlig er min opfattelse og min indstilling. At ejerskabet til sin egen historie, det er noget meget, meget dyrebart. Og det skal man sgu passe på. Men der er så også nogle mennesker, der bare ikke formår det og ikke er i stand til det. Selvom de måske gerne ville